Jeg har da totalt gelé i knæene af at stille mig frem med mit ansigt som en 30-årig mand, som laver memes med dyr i pastelfarver. Altså, det er da totalt kikset, mand. Det er da fucking billigt. Jeg hedder Sebastian Lynggaard. Jeg er 31 år gammel, og jeg står bag meme-kontoen på Instagram, der hedder Herlige Svend. Herlige Svend laver ret selvironiske memes. Grunden til, at jeg bruger dyr, er jo fordi, at jeg elsker dyr. Og jeg kan godt lide den der følelse af at kigge på et dyr, og så bare tænke, hvor sødt det er, og så samtidig bare har lyst til enten at spise det, eller rive det en lille smule i stykker, eller et eller andet, fordi det simpelthen er for sødt, så man kan være i sig selv. De memes, jeg har med, er som regel mig, der fucker op på en eller anden måde, men som det nok er de færreste, der egentlig snakker om. Hvis man lige kommer til at lige altså deepstalke en person så meget, at man ved en fejl kommer til at like vedkommendes fødsel, så kan det jo godt blive sit meme. Altså for mig er Herlig Svend et helt basalt behov. Det er sgu lidt ligesom at gå på toilettet. Man er nødt til at få afløb for nogle ting. For mig har det bare været en måde at sikre, at jeg blev mindre frustreret. Og det er faktisk først med den her konto, at jeg har fået altså en måde at få det ud på. Helt i starten, da kontoen begyndte, der var det primært memes, jeg lavede for at prøve at få folk til at grine og være sjov. Og så begyndte jeg, efter at mit følgertal steg, at få nogle lidt sådan spøjse kommentarer i min indbakke og blev talt til på en måde, som jeg ikke rigtig har prøvet at blive talt til før. Det var som om, at når jeg så skrev noget eller mente noget om et eller andet emne, en mere seriøs karakter måske, så skulle folk prøve at forklare mig, hvad jeg egentlig mente. Og det var sådan et spøjst, og det var så alt sammen mænd. Og så fandt vi jo så frem til, at det var sgu nok, fordi de troede, at jeg var en kvinde. Det var sgu en voldsom oplevelse på den måde at prøve at have haft en indbakke som en kvinde på internettet. Der er måske et behov for, at mænd går ind og definerer deres rolle som køn også på en positiv måde. For jeg tror jo også på, at det, at jeg sidder her, det er jo også en måde at være mand på. Det viser vel også et eller andet, altså, tænker jeg. Så på den måde er der vel også noget, en form for brud med mere klassiske maskulinitetsnormer på den måde. Jeg har fået mange beskeder efter, at jeg begyndte at lave lidt mere sådan kontroversielt indhold om kønslighed og sådan nogle ting, hvor at folk skriver, at det har startet en debat, og som ofte ender godt, og nogle gange i et skænderi, men at de alligevel bliver forsonet derude, og det er jo sindssygt. Det er jo det, indholdet skal kunne. Der skaber det jo en form for ændringer, der rører det jo noget. Så selvom det er jo fucking akavet, at jeg er over 30 og laver memes med sæler og kattekillinger på Instagram, jeg bruger min tid på det, men samtidig er det jo også en konto, hvor jeg beder mænd om at stå frem og beder mænd om at tage stilling og diskutere ting. Og jeg kan jo ikke bede mænd om at stille sig frem, hvis jeg ikke selv gør det. Så det er jeg nødt til at gøre. Og det har jeg så gjort nu.